Hey, det er Torden her. Velkommen til femte episode. Min fejl. Femte episode af GameFM. God start. Man kan se, Superhus er nu af markedet, og det er solgt for 216.000 kroner. Så det var faktisk rimelig meget i forhold til, at det fik dårlige karakter, som det gjorde. Og her står der så, at den her Commodore 64 er ved at gå bankerot, kort sagt. Og står der nogen, der er chokeret over det og alt det fis der. Nå, nu er det et stykke tid siden igen, jeg har fået spillet, så nu skal jeg lige sørge for, at jeg får lavet en game report af Super 7, så samtidig kan jeg lige kigge på noget game history. Medieval Adventure, Science Fiction, Transport BT. Ja, vi har ikke lavet særlig mange gode spil. Medieval Adventure 1 er sådan set det eneste gode spil, vi har lavet. Og så lavede vi to undskyld baner. Lort, det spil sidste gang. Bogstaveligt talt. Jeg håber virkelig, ikke I kan høre det spil, min fars, eller er det en film, eller? Ej, jeg ved ikke engang, om det spil er en film, jeg sidder og laver derovre på hans computer. Men jeg håber, I kan høre det i baggrunden. Det håber jeg bestemt ikke. Lige et øjeblik. Undskyld, folkens, men lige et øjeblik. Så er jeg så tilbage, og samtidig bliver noget af det, jeg bliver færdig med den der game report der. Undskyld lige der før der. Bad. Young Hospital. Bad. Nu må vi sætte af den til jorden. Det kan jeg ikke huske. Det var vildt bad en. That's bad. G64'erne er markedet. Udemærket, siger jeg bare. Hvad skal vi tage? Har vi egentlig overhovedet lavet et skolespil endnu? Det skal jeg lige tjekke. Jeg kan se, der er skole der. Gamestory. Skole. Nej, det har vi faktisk ikke. Develop new game. Skole genre. Strategi. Platform. Gaming. Young. Game 8. Game. Skal jeg tænke mig om, hvad skal det hedde? Går lige ind. Nej, det er skrevet dansk godt. Og så kan vi altid lave et skolen matematik, og et skolen NT, og et skolen engelsk, og et what a fu, hvad vi ellers har lyst til. Men vi skal i hvert fald bare lave det spil. Jeg tænker, vi skal faktisk snart i gang med en ny engine. Jeg tror, vi gør bagefter. Nå. Nu er jeg glemt at tage tid på. Wow. Nå. Jeg tror bare, vi laver det her spil, og så laver vi vores engine der, og så tror jeg, vi slutter episoden af, for jeg er glad, for jeg gider simpelthen ikke gå over til tiden. Dovenskab! Vi kører bare med. Lad mig lige sige, har jeg sat alting rigtigt? Det har jeg. Go! Godt. Så går jeg ud af starten. Strategi! Engine lidt ned, gameplay, story hot og story og quest. Altså, der er ikke noget historie i skolen, i et skolespil. Der er mere sådan, du skal mere arbejde for det. Og engine skal jo tænke sig også være ret højt, når du tænker over det. Og safe game skal vi selvfølgelig have med. Så vi fyrer bare gang. Vi går bare fuldstændig amok her fra starten af. Dialoger. Lidt. Jeg tænker deromkring. Level design. Op med dig. Artifine Intelligence modstandere. Deromkring. Der skal være sådan noget prøvespil og sådan noget halløjser der. Halløjser! Måske lidt længere op med dialoger. Sådan der. Så udmærket ud det her indtil videre. World design. Det skal jo ligne en rigtig skole. Det skal det. Graphics. Op med dig. Og sound. Du bliver bare der i midten, tænkte jeg. Go!
Det ser udmærket ud, det spil der faktisk. Og der er kun én bug, der da det sluttede. Det ser ikke dårligt ud, det her. Og det gør det ikke. Finish på 18-18. Det er en ny rekord i begge ting. Så jeg tror faktisk, det kan blive rigtig, rigtig, rigtig godt. Og level op i, hvad var det, vi levede op i der? Engine? Nice! Vi release the game, og så håber vi, at vi får en gang skal få nogle gode anmeldelser på det. Lad os se. Ja, det er en god ende, det der. Ja, tak. Se det der. Det er noget, jeg godt kan. Ja, jeg er fint nok. Stadig en 7'er. Det er fint, det er fint, det er fint, det er fint. Det er rigtig fint. Ja. Det er det udmærket. Ja, tak. Ja. Og ja, og mere. Ja, tak. Skolen dansk blev åbenbart et godt spil. Og så kan vi lave matematik næste gang. Og det er fedt. Ja tak, det sælger. Tak for kaffe. Bum, der har vi sat så kort over 50.000 eksemplarer af et spil. Awesome. Okay, det her er vores hitter. Det er vores nyeste hitter, må vi bare sige. Der lavede vi en hitter for en gang skyld, der fik jeg lavet et hitter. Kom nu herop, kan I se, hvor mange eksemplarer vi har solgt. Over 100.000 eksemplarer, det vil være så fedt. Ja, over 100.000 eksemplarer. Nice! Rekord over 100.000 eksemplarer. Yeah! Ah, wow! Hvordan kunne de sige så meget lige der, mand? Jeg kan bare sådan lige... Nå. Nu har vi tid til det, så nu skal vi til at gå i gang med den. Gameboard. Wow, kan vi få en million? Kan vi få en million? Kan vi få en million, guys? Kan vi få en million, guys? Nej, det kunne vi ikke. Så tæt på en million. Ej, nu stopper det helt ærligt. Okay, vi har godt nok meget research for. Vi kan research en rig masse bagefter. Det bliver nice. Gameplot. Skole og strategi er en great kombination. World Science tends to be a very important for design gen. Ja, det er det også. Platform Summermats, strategi og gambling. Terrible. Okay, men det er lige meget, for det fik stadig gode karakterer. Så det er meget lige meget. Game tutorials. Ja tak, du. Den tager vi. Så man får tutorials, så man kan lære spillet at kende og sådan noget med tutorials og alt det der. Det researcher vi lige, fordi vi kan. Bum. Og vi researcher lige en gang til, bare fordi vi kan. Det er faktisk det eneste, vi kan putte i ud over mono-sound lige nu. Ja, jeg mærker det bare så lidt. Men så tager vi bare marketing med os. Det skal der ingen, der skal forhindre os i. Og casual games, det behøves vi altså ikke lige nu. Hvad står der her? Her står der, at der kan komme en ny spilkonsol. En Venna Oceania. Det vil sige, at den er fra Venna igen. Og det er en 16-bit graphics and sounds with professor a new kind of gaming experience. Okay, det er omkring 16 gigabyte BIT. Jeg ved ikke, hvad det står for. Er det noget højere end gigabyte? Megabyte? Det skal vi ikke til at rode ved nu. Jeg skal ikke til at sidde og prøve noget, jeg ikke ved noget om, men det er i hvert fald en rigtig god en, der sætter meget, meget fokus på sound og grafik, okay? Og så står der her, at den Ocean vil blive den nye generations konsol og alt det her fisk, det håber de. Lad os nu se, om den bliver det. Jeg har afsløret, jeg har tænkt mig i den her let's play, jeg laver nu, der vil jeg ikke afsløre, hvis der kommer en konsol op, så vil jeg ikke sige, om den bliver god eller dårlig. Og nu kommer der lige sådan en kryptisk besked her. Nej, det er dejligt, der kommer sådan nogle kryptiske beskeder, så ved man ikke, hvad man bliver sat ind til. Hvad står der her? Der står, vi kan lave et lille transfer på 20.000 til vores agent, og så kan han måske finde noget interessant til os. Det gør vi da. Åh, lad os se. Han fandt business! Ej, undskyld. Thank you for your business. Okay, tak for din business. En vampire, det er lige så godt. Vampyr, mand. Awesome. Vampires. Research completed. Marketing. Og det kan jeg vise jer hver en næste episode, for nu laver vi lige den her custom game engine her.
Men de der to der ting der, de der, hvad var det egentlig kaldt den anden? What the food? Fire 1.0, okay. Så var det der hedder Fire 2.0. Ah, hold op. Create custom game engine. Der. Der. Fire. 2. Og så det her, vi kommer til problemet, fordi når jeg trykker komma, så ser den jo videoen på pause. Så vent lige, der er væk. 2 sekunder. Sådan der. Jeg sætter altså lige 2 komma, bare for at være sjov. 2.0. Fino dude. Fino dude. Så der. Create engine. Ja tak. 120.000 smidt af på en engine. Så kan jeg så sende også, der går med. Vi vil lige lade spille, der har solgt 100.000 eksemplarer, folkens. Jeg kan ikke lige tjekke, hvor mange penge gav den engine. Hvor mange penge gav det spil egentlig. 800.000. Awesome. Nå. Så kom den der venner af Osha lige på markedet der. Og med det her, og ham her, der sidder og laver vores nye Fire 2.0, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide den her video, så husk at smide et like på den. Hvis I kan nå 2 likes inden i morgen, så kommer der en video op i morgen eftermiddag. Tusind tak, fordi I så med. Og ja. Jeg håber, vi ses snart igen.